Nå, nu skal jeg ud og spille noget fodbold. Skal man jo. Hvad sker der her, mand? Nå, men vi er til fodbold. Er den ikke bare smuk, min fodbold? Nå. Nå, så tager jeg lige stræt. Det er sådan et grimt dyr, der jagter mig. Jeg er fodbold. Ja, okay. Men jeg skal lige... Hvad? Undskyld mig. Du er fanget. Nu er du min slave. Og du vil leve her for evigt. Og du får laks og torskerøv. For evigt! Hvad? Men vent lidt. Hvad? Hvorfor skal jeg torsk? Hvor er du bare mærkelig. Du dør jo torsk. Det er jo sandt. Jeg gider ikke have torsk. Nu er jeg død. Jeg skal have torsk.